altså arkitekturens anatomi og fabrikation er navnet på programmet. Og vi er optaget af at dissekere arkitekturen, som vi kalder det. Rigtig tidligt i studieforløbet, der får man materialerne i hænderne. Og det synes jeg er en rigtig stor kvalitet, at man får den her materielle forståelse. Jeg værdsætter også den måde, at vi løbende bliver introduceret til arkitekturens anatomi, både igennem ekskursioner og forelæsninger og seminarer, men også at vi på hvert semester analyserer eksisterende værker, som har relevans for det givne semesterprojekt. Værkanalysen, det står sådan helt centralt på programmet, som sådan en pædagogisk, didaktisk, men også forskningsmæssig enhed, som vi hele tiden vender tilbage til i hvert semester. Vi starter med trappen, vinduet, struktur, konstruktion, væg, dæk, gulv, loft, installationer, tag og facade. Det bliver sådan doseret løbende igennem bachelorstudiet. En anden helt grundlæggende ting på sådan et studie her, men også på vores program, det er det her med at kortlægge og forstå den kontekst, projektet skal indlejres i. Studiet det starter sådan ret tidligt med, at den pågældende kontekst på første semester måles op, og det sker i forbindelse med det årlige feltarbejde i uge 43. Det er en fast bestanddel, at man tager afsted sammen, og det er hele programmet, alle de tre årgange og samtlige 16 lærere, der tager afsted og tilbringer en uge i en fremmed by. Efterårssemesteret er derfor meget præget af, at de tre årgange arbejder med den samme fremmede by. Foråret er så helt anderledes på den måde, at der arbejder vi i et sted i Storkøbenhavn og tager mere forskelligartede problematikker op på de enkelte årgange. Det, jeg værdsætter mest, det er, at vi på hvert semester bliver tildelt en opgave med udgangspunkt i et konkret sted. På den måde har vi ikke kun vores egen opgave, men simpelthen også omgivelserne at skulle forholde sig til. Allerede på første semester, så møder de studerende samtlige lærere på programmet. Hver lærer har tre første semester studerende, som de underviser. Og så sker der et skift på andet semester, hvor man får en ny vejleder. Og så igen en ny vejleder fra fjerde, der fører en til bacheloropgaven på femte semester. At vi har et virkelig stærkt lærerhold, som alle sammen er dygtige arkitekter ude på mange forskellige tegnestuer og lader os studerende ind i deres verden. Og de er også virkelig gode til at skabe en pres og en stemning, som højer niveauet på alle studerendes projekter. Produktionsniveauet det er fra start af højt, og der bygges og tegnes med en bevidsthed om, at arkitekturen består af dele, der sættes sammen. Og det handler simpelthen om at fremme en undersøgende og eksperimenterende kultur for at være med til at bidrage til livsdygtig arkitektur.